Næste gæsten Jokken her kvann kveld Viruslanter Ischare. Han er en debattør og dramatiker. Han er utgiven længere av Ischingasøvnen, og vi akkurat tonelageutgaven. Velkommen, Peter Lausen. Tak. Hver gang jeg hører navnet Peter Lausen, så kommer jeg til at tænke på, at jeg faktisk har købt 2 digtsamlinger af dig på et eller andet tidspunkt. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg fik dem købt, men de har stået derhjemme, og jeg læste dem tit. Og jeg tænkte på at starte med et af dine digt, som jeg måske kunne få dig til at læse. Okay. Om ord og papir. Ord driver hen over papiret, som skyer på himlen, og deres skygger driver gennem sindet. Peter, hvad er det, som ord og papir kan i fællesskab? Ja, i det her tilfælde er det jo det, at papiret er, om jeg så må sige, baggrunden for, at ordene kan læses. Ikke? Og det handler om, at det digt her er ord, eller skriften, som ligesom driver hen over papiret, som skyer. Skyer forholder sig til himlen, som ord forholder sig til papiret. Hvad er det, som et godt digt skal kunne? Et godt digt skal kunne, transmittere det, eller transportere det, man gerne vil sige derfra, hvor det sker, og til den, der eventuelt læser det på den anden side af digtet. Altså, digtet er transportmiddel, og det skal kunne bringe et budskab så kort og så koncentreret, i hvert fald så koncentreret og så stærkt som muligt, fra det ene sted til det andet. Ikke? Du skriver gerne kort. Ja. Hvorfor det? Ja, altså jeg prøver på at skrive så kort som muligt, må jeg sige. Altså samtidig bliver det længere, og samtidig bliver det kortere, men altså hvis jeg kan få ting til at fungere sådan, at man kan sige det på for eksempel 3 linjer, så og få sagt alt, hvad der skal sige, så vil jeg mene, at det er bedre end at bruge 200 linjer eller 200 sider til det. Men hvilke ord kan du bedst lide? De smukke ord eller de vrede ord? Jamen det i fortsættelse af det, så kan jeg jo ikke sige, at jeg bedre kan lide den ene slags end den anden slags. Alle slags ord skal kunne være der. Ellers kan vi ikke tale sammen fuldt ud. Jeg er stået af. Toget er kørt videre. Det var ikke noget særligt. Bare en stump sort vej set gennem ruden i regn et sted nordpå. Du har været i gang i mange år nu. Hvad er det, som driver dig og som får dig til at blive på toget? Ja, altså det, der driver mig, er altså behovet for ligesom over for mig selv og hele tiden at få formuleret, hvem jeg er, og hvorfor jeg er det, og hvor jeg er hen, og hvor jeg kommer fra, og hvor jeg eventuelt er på vej hen. Og så håber jeg, at det at formulere det kan fortælle andre mennesker noget tilsvarende om deres eget liv. Hvornår fik du lyst til at skrive poesi? Ja, det fik jeg, da jeg var sådan en, 16, 17, 18 år. Jeg fik lyst til at skrive poesi ved simpelthen ved en tilfælde i skolen og komme til at lytte til nogle poesioplæsninger af en walisisk engelsksproget digter, som hedder Dylan Thomas. Og den måde, han læste digter op på, synes at sige til mig, at det var noget, jeg ligesom burde prøve på at gøre også. Og hvad får du selv ud af din digtning? Altså, jeg vil næsten sige, hvis det lyder lidt højt flyvende eller sådan noget, men altså, den er i hvert fald kraftigt med til at holde mig i live, vil jeg sige. Hvad er det, som den gør, digtningen? Ja, den gør mig klar over, ligesom nogenlunde klar over, hvem jeg muligvis selv er lige nu, og hvorfor, og som jeg sagde før, ikke, og hvad verden er for noget, ikke? Altså, jeg er nødt til ligesom hele tiden at formulere det for mig selv, for at være til stede, og det er det, jeg gør, når jeg skriver.